skal vi handle? Skål, Betty. Skal vi så se at komme i gang? Her under denne institution, af dannelse, konvention, venter staldkalden Jean. Den arbejder, kroppen, urkraft, hest. Herre Johannes V. Jensen, han skræmmer dem. Man siger, han har sygelige ambitioner. Der indtræffer nu en pause. Hvorunder de to i agter hinanden. Støvlerne er jo selve magten i rummet. Jeg kan ikke love noget. Ja, det ved jeg nu, Fritz. Der er ingen, der skal slippe mig væk herfra. Det er det mindre i!